Hej alle sammen, har I det godt? Jeg håber I har det. Mit navn er Nathan Lonjeo, og jeg er den nuværende koordinator i CCDK's Human Resource and Education Committee. Som vi allerede ved, som elev og studerende skal man fortsætte skolegang hjemmefra. Det kan være svært at tilpasse sig, specielt hvis man har brug for nogle lektiehjælp. Jeg har en god nyhed med til jer. Vi har oprettet en team af gymnasial- og universitetsstuderende, der er klar til at hjælpe jer. Specielt jer fra folkeskole opfordrer jeg jer til at bruge muligheden. Der er ingen grund til at være genert, for dem, der skal hjælpe jer, kender I allerede eller har mødt på tidspunkt. Du kan komme i kontakt med os på disse oplysninger.